Altså, sjove ting? Altså, det er sjove ting. Hvad tænker du? Det er sjove ting, at være steder, at være med at have, ikke? Altså, når steder du har været? Ja. Jamen, vi har været her masser af gange. Du kan ikke huske det? Hvor har vi været? Ja. Du kan ikke huske det? Jo, vel. Jeg kan godt huske tingene. Ja, men du kan ikke huske, at du har været her før? Jo, det kan jeg godt. Nå, vi har været nede ved klippet, Jesper. Ja. Det ser godt ud. Ja. Vi ser godt ud. Og så kører vi en lille tur. Ja. For at se, om vi kan se, det vi kan se. Og solen er jo fremme, så det er jo dejligt, at vi har solbriller på. Dem har du nok ikke i den jakke der. Nej, der er sgu ikke. Hvis du aldrig har haft jakken og søger af dig. Hvis du aldrig har haft den der jakke på før, så. Vi er ved Kattinge. Og det er jo lige før, det, når man har varme på, er det jo lige før, at det føles forårsagtigt. Er det korrekt? Jesper? Så kommer vi også forbi den nye å, tror jeg det. Det hedder ikke å. Det er en å, de har lavet. De har udvidet en å. Og således så at der kan svømme laks op i. Så man håber på, at man kan med tiden få laks til at komme op i åen og gyde. Bliver det ikke spændende? Vi skal lige til siden, der kommer en, der er meget travlt. Vi skal ud og handle jo. Der er meget smuk, hva'? Jesper? Ja, meget. Og der er her, der er pil. Masser af pil. Pil. Ja. Plenty of pil. Man kan bare pil herud. Tror jeg nok, det er pil, jo. Ja. Det er i hvert fald herude, der bliver høstet, altså. Lejre. Har vi også været. Hvad? Lejre. Ja, masser af gang. Der er god. Hvad? Der er ikke hårdt. Lidt bedre. Der. Lige sådan fingre der. Herude der er jo også... I tidernes morgen er der jo også optaget danske film herude, jo. Nogle af de der fedux-film, du ved godt, ikke? Kender du godt de der fedux-film, Jesper? Hvad er det, den? Nogle af dem er optaget herude. Der var en med Osvald Helmuth. Nej, ja. Hvor han er sådan en slags... Jeg tror nok, er det klog mand, eller er det ham? Det kan jeg kan sgu ikke lige huske, men i hvert fald, det er optaget herude, man går herude. Ja, ikke er optaget, men noget af det er optaget herude i lager. Og nu kører vi til hvad? Hvad står du der? Jeg tænker, det er nu. Hvad var det på dansk? Nej. Ja, det er Helmuth. Nej, det står der ikke. Herslev, tror jeg nok. Det står der, der hedder Kattinge.
næste. Det er sådan en rocker med den der jagt der, håret der. Sådan en motorcykelmand. Ja. Det gør det. Ja, nok også. Nu må vi ud og se, om der er nogle damer i Esbjerg. De nye hår der. Ja, skal jeg nok også vide. Men det virker anderledes, fordi at det virker som om, du har mere hår, end du har. Ja. Fordi det er kort. Ja. Så virker det, du mangler deroppe, det virker jo, som om du har... Det er meget sjovt, ikke? Jo. Det andet er, hvor det er sådan helt langt i siderne, så ser man nemmere, at det er kort. Der er altid nogen, der skal ligge i røven på en. Det kan ikke gå stærkt nok. Bonus! Ja, der har vi også været mange gange. Jeg tror, der er rimelig meget vand i søerne. Den sø der. Hvad hedder den mund? Kragenæs sø. Nej. Det er virkelig flot herude der. Virkelig en flot natur. Vi gider altså ikke køre så stærkt bare, fordi der ligger en tumpe bagved. Der skal skynde sig. Tumpe. Sorry. Ja, der er også taget billedet herovre. Prøv at se, hvor høj vand er. Wow. Hurtrup. Der ligger nogle fede sommerhus deroppe. Jeg så for øvrigt et program med... hvor de skulle gætte på, hvad det kostede. Det så jeg på toeren. Der var det i Roskilde. Og hvad det kostede at bo ude på... Der er sådan en lille hytte, man kan lege ude i Kattinge. Campingpladsen derude. Det kostede 1200 kroner for et døgn. Og så var der... Hvad prøvede de så? Så var de oppe på Musicon. Og indgangen... Nej, det var en plakat. Den første plakat til Roskilde Festival. Her har jeg kørt en gang, hvor det havde været blæsvejr, så skulle jeg lige ud og se. Så der var der bare træ og alt muligt ud over vejen. Jeg husker en gang, at til sådan en torsdagstræf nede på havnen, der var noget, der... der sad der en politimand med sin bil og herovre i hjørnet. Han sad derovre bagved med den der fedus der. Og gemte sig sådan, så han kunne tage billeder af folk, der kom. Og kørte for stærkt. Har du ikke solbriller på, Jesper? Ikke en skid. Det er heller ikke. Det er også godt nok. Det er dejligt med solen i øjnene.